TV Fionia vil nu give dig en af vores udvalgte udsendelser her på TV-kanalen. Vi leverer udsendelser til hele Fyn, og vi vil i dag bestræbe os på, at du får dig en rigtig god oplevelse her på TV Fionia. Vi har derfor sat os som mål, at vi gerne vil give dig nogle gode timer med at se vores udsendelser. Så glæder jeg dig nu til denne udsendelse fra TV Fionia. Vi har inviteret Adventistkirken i Nyborg. Og der er du formand. En forstander. Ja. Og du er præst. Ja. Jeg har jo kendt dig i mange år, Hans. Ja, det er og, mange år. Da I byggede kirken i 1975, var det jo noget, som man kan sige, at det var arkitektonisk flot. Og det har så gjort, at I har en helt bestemt menighed, som er det. Jeg har sådan set fundet ud af, at menigheden den stammer fra USA, fra 1844, og blev stiftet af William Miller i 1863. Ja. Hvornår startede det her i Nyborg? 1922. I 1922? Det vil sige, det er 100 år til næste år. Det må jeg nok sige. Ja, så der kommer også et jubilæum, vi kan tage fat i. Ja, så vi håber, at coronatid er forbi, så får vi lov til at gøre nogle specialtvinde. Ja. Jeg fik ikke præsenteret dig ordentligt. Nej. Men jeg har fundet ud af, at det er, at du hedder Matheus i Silva. Ja. Og jeg er præst på i Nyborg, Svendborg og Odense. Og Odense, her på Fyn. Ja. Ja. Du var måske også andre steder, men... Nej, kun de tre menigheder. Ja, okay. Ja. Så det er jo en, det er jo en organisation, som er på verdensplan. Ja. Jeg kan, det, men altså, hvor mange medlemmer er I her i Nyborg? Vi er 45. 45, ja. Jeg har sagt, at jeg har fundet ud af, at der er ca. 2500 på Fyn. 2600. Eller er det... Nej, undskyld, det er i Danmark. Ja, Danmark. Ja. I Danmark. Okay. I Danmark, ja. Ja. Og jeg har ca. 40 kirker i. Ja. Rundt omkring i landet. Ja. Jeg vil gerne... Jeg ved ikke af jer, men jeg vil gerne sådan fortælle, hvordan jeres... altså gudstjenester sådan set, hvordan foregår det, altså hvad jeg ved jo fra han sagde, at I går ud fra det gamle testamente og I holder helligdagen i hud, så I holder faste fra fredag og sådan set. Ja. Så, hvornår holder I så gudstjenester? Ja, vi har gudstjenester hver lørdag. Så rundt omkring i Danmark, men også i verden, så er det samme dag, vi helligholdelse. Hvor I faster? Ja, om lørdag. Ja. Okay. Og det er nok fordi, vi sætter pris på at være sammen som menighed, som familie, og have den pause og komme sammen og tilbede Gud i den dag, vi kalder helligt. Ja. Vi gør det jo fra de 10 bud i det gamle testamente. Ja. Hvor det fjerde bud siger, at det er den syvende dag. Ja, og så er der lige, hvordan laver man den uregning den syvende dag. Der har du jo påsken. Ja. Vores påskedag, det er jo den første dag i ugen. Ja. Så er lørdag den syvende dag. Okay. Derfor så holder vi helligdag om lørdagen. Det er bibelsk. Ja. Og grundlaget for jeres tro, det er jo ud fra Daniels bog, ikke altså, eller? Ah, det er jo, det der med, at vi jo kun har det gamle testamente, det er jo ikke helt rigtigt. Vi har jo også det nye testamente. Okay. Ja, så det er... Vi kan ikke skille det ad, det nye og det gamle testamente. Nej. Hvad, jeg tænker på, at jeg så et billede af, hvor I... Det er sådan lidt utraditionelt, hvor I inde i kirken har frugt og grønt og sådan nogle ting der på jeres hjemmeside eller hvad det er.
Ja, det er jo det, vi kalder en høstfest. Og det er en høstfest, ja? Det er en høstfest, ja. Ja, okay. Hvor man siger tak for den høst, som året nu har givet af, hvad enten det er korn, eller det er grøntsager, eller hvad det er, så er det jo en høst, ja. At vi gør noget året om efteråret. Så ja. Der holder vi nogle gange sådan en takkegudstjeneste for. Ja. Jamen, så fik vi red på det jo, fordi ja. Jeg tænkte, det var jo lidt ja. Mærkeligt at ja. Lige at se sådan et bælte der, ikke? Altså, ja. Så det er jo... Men ellers så I afviger mig fra den folkekirken alligevel i mange henseender. Ja. Og jeg tænker på, at I har for eksempel ikke barnedåb, som nej. Folkekirken har. Nej. I har. Nej. Det er voksendåb. Ja. Ja. Vores udgangspunkt er, at man må selv vælge at bestemme, og et barn har ikke det valg. Okay. Ja. Hvordan, du finder ikke barnedåben nævnt i Bibelen nogen steder. Nej. Den er men ikke nævnt. Hvordan foregår dåben så, når først det er voksendåb? Ja, men når man har lyst til at blive døbt, så kontakter man en præst, ja. Eller en i menighed, som kan give os en bibelstudie. Ja. Så man gennemgår et bibelstudie sammen for at snakke om tro, og ja. Altså, hvis man har nogle spørgsmål og tvivl. Ja. Og så bliver man døbt i menigheden, og det er sådan et festlig gudstjeneste, hvor vi fejrer den dåb. Det er ikke med, at ligesom jeg så en gang film også med det der med, at de skulle ned under vandet. Jo. Men det skal vi jo ned i kirken for at se. Bag ved talerstolen har vi jo et dåbsbassin, okay. hvor man bliver døbt. Ja, for jeg mener godt, jeg har set det en gang, at man bliver døbt der. Ja. Så det er... Og det går jo ud på, at man begraver det gamle menneske, og et nyt menneske opstår, fordi man har fundet Kristus, eller man siger ja til Kristus. Og... Det der er i det, det er jo, at I læner jo mig op af den jødiske tro. Jo, altså. Ja, det er korrekt. Ja. Mm. Når vi snakker om det, så ser vi, at hele Bibelen, det er jødiske skrifter. Det var jøder, der skrev det gamle testamente. Det var jøder, der skrev det nye testamente. Jesus var jøde. Så det er sådan en connection der, mellem det jødiske kultur og det bibelske skriftlige. Okay. Hvad så er det så? Nu ser du det der med at dø jo, ikke? Altså simpelthen, hvis man dør, hvad så? Så foregår det så også ud fra kirken og så? Eller er det fra... Hvad tænker du på? Begravelsen eller? Ja, altså, når man er død, ikke? Altså, så i folkekirken jo der, kommer man ind i kirken og så... Men det gør vi andre også. Ja. Det gør vi andre også, ja. Ja, I bruger kirken også dernede til den. Ja, til bisættelse. Og så bliver I begravet på kirkegården, ligesom alle andre. Ja, ja. Okay. Det er jo ikke sådan, der er nogen jo, der er ikke bliver begravet der jo, typisk. Mm. Så det er, altså, det er andre trosamfund, der ikke bruger vores kirkegård, jo. Sådan er det. Ja, ja. Ja. Så det er jo... Men altså, jeg har læst noget om, at han satte hjemme med Babylon og alt det der, det er jo ligesom du sagde, det gælder ikke mere, eller hvad? Babylon. Ja, med Daniels bog. Jo. Det er jo hele verdens, det er jo hele verdenshistorien fortalt. Ja. I billedstøtten. Ja, det mener jeg nok. Det er hele verden. Jo. Jeg kunne ikke rigtig forstå. Nej, jo, det tror jeg. Men måske er jeg siddet, og så studerer det lidt forkert. Det er jo sådan set det, der fortæller, hvor vi er henne i tilværelsen i dag. Jo. Ja. Ja. Så har I også jo, I har forelæsninger, altså bibeltjenester og sådan noget, har jeg lagt mærke til. Altså, ja. Jeg kan se af det. I ligesom holder sådan en hen af ugen, altså simpelthen, hvor man
læser sådan set. Når der har været mulighed for det, ja, så samles vi sådan til nogle møder sådan i ugens løb jo. Ja. Men der har coronaen jo ligesom sat en stopper for mig og alt det der. Ja, det har den jo gjort for helt. Ja. Mm. Og hvordan kan jeg sige, at vi andre, vi betaler jo en procent jo til Folkekirken. Hvordan foregår det ved jer? Ja, kirken er sådan organiseret på den måde, at den opfordrer medlemmer til at give tiende for at støtte arbejdet. Ja. Og også gaver, som støtter det lokale menighed. Okay. Ja. Hvordan er det sådan, at man bare giver et beløb, eller er det, hvordan beregner det, man det? 10% af ens indtægt. 10%? Ja, det er den bibelske. Det er det bibelske princip. Ja. At man giver. Jamen, jeg kan godt tænke mig, at det er jo svært at holde det gående, hvis det ikke man får indtægt. Vi er selvfinansierende. Ja, I får ikke noget statsstøtte eller noget som helst. Nej. Det er lokale medlemmer, der støtter de lokale menigheder. Og lige stand med, vi er nødt til at lige at så igennem, hvis man skal gifte, så foregår det, så er det også dig, der foretager vielsen. Ja. Har I nogen særlige ritualer der? Så? Nej, det ligner meget det folkekirken. Ja. Ja, eller andre menigheder. Ja. Ja. Det er fordi, at jeg vil ikke sige, men jeg har jo haft en datter, som bor i USA, som også, det var jo et helt specielt, det var også et trosamfund. Okay. Det har jo været temmelig meget fra det, som vi kender. Ja. Altså USA er jo et land med mange forskellige trosamfund. Der er mange forskellige. Ja, som du selv sagde i begyndelse, vores menighed opstod fra den amerikanske opvækkelse, eller åndelig opvækkelse i starten af 1800-tallet. Ja. Og derefter kommer mange andre menigheder også fra denne vækkelse. Var det en bestemt stat, der opstod i USA? Eller? Nej, det var sådan i det område, det kalder New England, som er Massachusetts og nordvest eller øst USA. Ja. Men så bagefter det spreder sig til andre stater som California og til vestkysten. Ja, men jeg ser jo, at jeg blev meget benovet over, at der alligevel er 20 millioner mennesker på verdensplan. Og det vokser jo, kan vi se. Jeg selv kommer fra Brasilien, og jeg har boet her i 4 år. Ja. Og Adventist Kirken i Brasilien er også stor, fordi det har masser aktiviteter for unge, familier og for børnene. Og her i Danmark har vi også fokus på børnene og familie. Vi har også spejderarbejde, og det hjælper, at man vokser i den her miljø. Det må jeg sige, det var slet ikke. Vil det sige, at han sådan har været spejder? Ja, jeg er spejderchef i Nyborg i mange år, ja. Har du det? Ja, det har jeg. Det er okay. Det har jeg i mine yngre dage. Ja, det er jo. Jeg har godt vidst, at Hans var inde i Avicius, men vi har aldrig snakket om, hvad det er. Ikke så meget, nej. Nej, det har vi ikke, så det kan jeg se, at jo, jeg kan sige, at jeg synes jeg godt, vi kan sige, at Hans og hans brødre var gode kunder ved mig. Mm. Og lige i starten, jeg var startet, da jeg inviterede dem ud, og så havde min kone lavet en flæskesteg. Ja. Og det, jeg havde jo ikke sat mig ind i det. Og så sagde Hans, det går altså ikke det her. Men vi fandt jo ud af det, men I spiser ikke svinekød og sådan. Nej. Så det er, har I andre ting, at vi skal sige, der afviger fra almindelig hverdag? Sådan. Vi ryger ikke, og vi drikker ikke. Nej. Ja, vi vægtelægger. Men I går med piger. Ja. Ja. Jeg kan se, at når Hansen siger det der, jeg har haft en kunde, som er oppe i 90'erne nu her, og så mødte jeg hans kone i Kvickly, og så siger hun, vil du ikke godt komme ud og hilse på ham? Og så, og det var Rode, tømmermester Rode. Ja. Og så sagde han ligesom Hans, jeg drikker ikke, jeg ryger ikke, og jeg går ikke med kvinder, men det lyver lidt. Ja. Så det er,
Men jeg synes, at det er, når man sådan ser det, så er det jo, det er jo Daniels bog, det der kilden til den jødiske dom, og sådan set, ikke, altså Toraen, ikke, altså, som jeg også har interesseret mig meget for, ikke, altså Mosebøgerne og sådan set, det er også det, at I sådan set bruger som, ja, som grundlag for, ja, det. Ja, ja, det er det. Ja. Jeg vil sige, at efter det, du har været sådan, så snakker du godt dansk, det må jeg sige. Det er, det er rigtig flot. Lad mig fortælle, at det er svært at lære dansk. Ja. Det hjælper, når man skal holde prædike og, ja, snakke med forskellige mennesker, forskellige, ja, aldergrupper. Så, ja, det hjælper, man at øve og lytte. Ja. Og, ja. Ja. Men nu nævner du meget jøderne, og det er også rigtigt. Det var jøderne, der var Guds folk på det gamle testamente. Ja. Og jøderne havde fået den åbenbaring, at der skulle fødes en frelser. Ja. Det opdagede jøderne bare ikke. Og Jesus kom og blev født, og han gik blandt jødefolket, indtil han blev korsfæstet. Det ved vi jo alle sammen. Ja, det er det. Ja. Og så de slog ham jo ihjel. Ja. Det skulle være deres frelser, men de slog ham ihjel. Ja. Fordi budskabet, det skulle gå til hele verden. Det var, ja, ikke kun til jøderne, som de har regnet med, det her de ene ret på. Nej. Det havde de ikke. Og så kommer Jesus og laver, ja, den nye testament. Og der så I siger, at han kommer igen, altså. Han kommer igen, ja. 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 Og det er jo også det samme. Det står der jo i, det siger jo. Ja, det er det samme, som muslimerne også siger jo, altså. Ja. Det, ja. Vi får jo et løfte der, som kommer nu her til Kristi Himmelfart, sandt, hvor englen siger til dem, der står og kigger, han kommer igen. Ja. Han har lige taget fra jer, men han kommer igen. Ja. Men de får ikke at vide, hvornår. Nej. Og det er det, vi tror på stadigvæk. Ja. Selvom det er snart 2.000 år siden. Så ja. Vores tro er baseret på Bibelen som en enhed. Ja. Som det gamle testamente, der er lige så vigtigt som det nye testamente. Ja. Ja. Og, ja. Ja. Jeg vil gerne sige, at jeg er ikke for det skrine her, men jeg er jo modstander af muslimerne, og har været meget efter dem også i pressen og sådan nogle ting der. Og det må jeg sige, at det er jo deres tro, men altså, når man ser Koranen, ikke, altså, mm-hmm, simpelthen, det er for mig en krigsbog. Ja. Og jeg mener den sådan set skulle forbydes, altså, men altså, det er man jo ikke enig om, men jeg har en hel del, jeg har læst Koranen, jeg går lidt op i religion, og der er jo flere skrifter, man skal slå de kristne ihjel, ikke, altså, simpelthen, og det kan vi jo se, altså, når vi går tilbage og ser Egypten, ikke, hvor de var kristne, ikke, lige snart de var mindre, så blev, så i dag er det muslimer jo alle sammen, ikke, altså. Har I også jeres egen bibel? Nej, det har vi ikke. Nej. Det har vi ikke. Nej. Vi bruger den associerede oversættelse. Det, der er problemet med jødefolket, som vi stadigvæk har, og muslimerne, som vi har, de bruger ikke det nye testamente. De bruger kun det gamle testamente og Koranen. Ja. Og som du selv siger, det er en krigsbog. Ja. Det er det også, når du læser det gamle testamente i den autoriserede bibel. Den er jo bloddrøbende. Ja, men det, jeg kan sige, at jeg tror, at vi kan blive enige om, at i gamle dage, der havde vi kun det gamle testamente, altså helt tilbage i tiden, ikke? Altså, og den lignede jo mig på mange områder, det samme som Koranen. Men så, ja, får man så det nye testamente, ja, hvor man sådan set... Som er ganske anderledes. Og der er det der, hvor at efter min mening, at muslimer, de svigter, altså... Jamen, de har bare ikke opdaget det nye testamente. Nej. Det er... Det har jøderne heller ikke. Nej. Når vi går tilbage i tid, så ser vi, at de tre religioner, vi snakkede om, det kaldes Abrahams religion. Ja. Det er kristne og jøde og muslime. Og når vi ser, da Jesus kom på den her verden, han mente ikke at begynde helt forfra, ligesom Luther. Han ville bare,
gøre sådan en opmærksom på, at nu har vi jeg, som vores skriftlige har snakket om i tusinde år. Ja. Så det var ikke for at begynde en ny bevægelse, men hvorfor det var for at gøre det på nyt og sådan sige, nu har I kommet til templet og offret et lille lam hvert år. Så jeg er verdens lam. Så I skal følge mig. En del af dem gjorde det, og det er derfor sætter vi her i dag og snakker om Jesus. Ja. Fordi disse jøder troede på ham, ja. Og det var dem, der fortsatte. Men de også fortsatte med deres gamle skikkelse og traditioner. Og så i dag har vi de jødedom og kristendom, og muslimer opstod bagefter. Men det kom også fra den abrahamske religion. Så det, på en eller anden måde, de tre religioner, det er tilknyttet. Det er anderledes, men der er en anden, som kobler dem sammen. Ja. Vi skal jo tænke på, jo muslimerne er jo også Abrahams børn. Ja. De kom jo med Ismail, ja. Som Abraham fik sammen med, hvad var hun med? Hagar. Ja. Så islam, det er jo Hagars børn. Ja. Hvorimod kristenheden, som vi har i dag, det er Saras børn. Ja. Men altså, det så det er jo det der. Den fejl, som Abraham gjorde, har ikke kunne vente på, at Gud skulle give ham en søn. Ja. Okay. Sammen med sin kone Sara. Ja. Der begik Abraham en stor fejl. Ja. Og det er den, vi kæmper med i dag. Ja. Det er der at komme Hagars børn. Ja. Men jeg tænker sådan, hvordan har jeres kristendom, som er så lang tid tilbage, hvordan har den op igennem tiderne, har den været forfulgt eller? Ja, det har. Ja. Særligt i begyndelse af bevægelse, hvor William Miller, han sætter dato på Jesu genkomst. Ja. Og de andre kristne, de samlede og lavede sådan en bevægelse. Mange af dem troede på ham, ja. Men andre troede det ikke. Og da han sætter den dato, at Jesus ikke kom tilbage, hvad gjorde de andre? De fuldfølger dem, som var med, ja. Med William Miller. Okay. Men en lille gruppe fortsætter ved at studere Bibelen. De mente, at nej, der er noget specielt her. Ikke som Jesus kom tilbage den dato, men der er noget specielt her, og det bliver fuldført. Men adventistbevægelser kommer ud fra den her tid. Ja. Så nej, der har været, og så når de studerede Bibelen, så opfandt de sabbaten for eksempel, som vi kalder lørdag, ja. Som den hellige dag, eller som syvende dag. Ja. Og de andre kristne, de holder søndag som hellig dag. Ja. Så var der meget strid i USA, ja. Og andre steder også, på grund af hvilken dag man helliger. Altså, vi må nok sige, at folkekirken i dag, altså simpelthen ja, der med at holde hellig dag, sådan set, der, det er jo det er sådan ligesom man siger, at det gør vi, når vi har tid til det. Ja. Ja. Er det ikke det, man kan sige? Jo, det er det, man gør. Vi andre, vi gør det selv, når vi har travlt. Ja, men altså, jeg synes, at det er noget. Jeg tænkte på, at jeg har jo været inde og studeret noget med, hvor at i Rusland, ikke? Altså, der er flere trosamfund forbudt, ikke? Altså, mm-hmm. Vi kunne se, at Jehovas vinde der, han blev fængslet der. Har I nogen af der? Ikke i Danmark, der vil jeg sige, der lever vi heldigvis i et demokratisk og et frit land. Men nu kan vi tage sådan ting som Burma, Myanmar. Ja. Der har vi jo fire familier i vores kirke her i Nyborg fra Myanmar. Ja. Og jeg var ude hos en af medlemmerne her nede fra Burma, som vi har i vores menighed, og hun viste mig nogle videoer, for nu ved vi jo, at der har foregået militærkup dernede, og hun siger, at de går simpelthen ind i hjemmene og skyder folk, og så skærer de dem op, så tager de hjerte og nyre, tager de ud og sælger det til Rusland, eller til Kina. Okay. Hun viste mig en video, hvor man ser, der er taget... Det er ganske, ganske forfærdeligt, og det er kristne mennesker. Yeah. Det er derfor, de er flygtet hertil, fordi de som kristne og adventister, så kan de ikke være dernede.
De brænder deres kirker af, deres hus brænder det af, og de kan ikke få arbejde. Nej, vi må sige, at kristendommen har jo været... Den har trange kår ude i østpå. Ja. I de der... Ja. Der fordi har... jeg kan se, at det jo i Afrika er jo... Den er jo udbredt, og det er den vel også der, hvor du kommer fra. Jo. Altså, meget udbredt. Ja. Ja. Mm. Det, så det er jo... Men altså, det er jo... Vi kan se, at kristendommen har jo altid været... Jeg ved ikke, om jeg må sige det sådan, men det har været råden til krig det er vi fuldstændig enige om. Ikke? Altså, simpelthen, ikke? Altså, det er jo ganske forfærdeligt, når man tænker på, at vi alle sammen har den samme Gud. Ikke? Ja, altså, lige nok. Det er, samme altså, Gud, det er den samme Gud, vi tilbeder. Ja. Ja. Det er jo vi kan se ufærdeligt. Over i Nordjylland, hvordan protestanter og katolikker ikke kunne enes, ikke sandt? Ja. Det er jo ganske forfærdeligt. Ja. Når vi læser evangelierne, det nye testamente, så ser vi, at budskabet der, den grundlæggende budskab, er om fællesskab, om kærlighed, om vise hinandens respekt. Men der er ikke det, der sker. Men vi kan ikke sige, at der er nogen, der er galt med religionen, fordi nogen finder ud af at slå hinanden ihjel. Nej, det er ikke rigtigt. Problemer er menneskelige. Mennesker er problemet. Den budskab er en budskab om enhed, om at være sammen. Ja. Om flertal i den enhed. Det betyder ikke, at alle skal være ens, men det betyder, at der er plads til forskellighed. Der bør jo være plads til... Altså, der er jo... Når der er to mennesker, så... Ja, der er to meninger. Så er der to meninger, og det bør man jo have plads til. Der burde være plads til det, ja. Og det er det kniver med, og vi kan sige, at vi må sige, at det land, som vi lever i, der er jo kirken jo på retur. Det er jo det, der er årsagen til, at folkekirken og andre trossamfund er ikke så højt respekteret. Det er fordi, man er ikke interesseret i religion, fordi vi har det jo godt. Ja. Vi har det udmærket. Vi klarer os økonomisk, og vi har arbejde, og kommer du ud, som du selv nævner, Afrika og andre lande, hvor vores kirke har fremgang. Det er på grund af, at man har ikke... Det er ikke for sig selv, at snakke om efter munden, men jeg har været i den apostolske kirke og sådan nogle ting. Der var en overgang, der havde jeg sådan lidt med, jeg skulle se, hvad andre trosamfund, hvordan de fungerede, ikke? Altså simpelthen. Og der kan jeg sige, at der var der en, der sagde til mig, jamen den folkekirken, hvis det ikke var, at man skulle konfirmere, så man skulle gifte sig, så have juleaften, så var man ikke medlem af folkekirken. Mm. Fordi folk kommer kun til de højtider, man har. Og det er jo trist jo, at man kan sige. Det er jo, trist, den er blevet bare en del af tradition i Danmark. Ikke noget, som de fleste lever op til. Altså, at mene, at man snakker med Gud, for eksempel. Ja. Eller bede en bøn. Ja. Eller tænke på de bibelske beretninger og den historie, som kan hjælpe nogen at navigere livet. Ja. Det desværre det er ikke sådan en realitet til mange. Ja. Det er bare sådan en myte eller fantasi for mange. Ja. Okay. Jeg tager lige Hans Antal, fordi det, at folk har det for godt. Og jeg havde en moster, som du også kender. Ja. Og vi kan godt sige, at hendes år var meget slemme. Og jo værre hun fik det, jo mere kom troen frem. Ja. Ikke? Altså simpelthen. Ja. Og det er det jo ikke. Altså simpelthen, at det er nemlig rigtigt, som han siger, at vi har det for godt i dag. Ja, og så kan jeg sige... Ja. Og så tror vi, at alle sammen er en selvfølge, ikke? Altså simpelthen. Ja. Men burde det være modsattende? Altså dem, der mangler, skulle have grunde til at sige, hvor er Gud? Ja. Hvor er Gud? Vi kan ikke se, vi har ikke nok med, vi føler os ikke trygt. Og dem, der har, skulle sige, ja, tak Gud, fordi du har givet os alle de her gaver. Ja. Men det er, fordi jeg sagde til Hans, det er jo, at jeg tror, at vi vil i hvert fald
på stationen her lave gudstjenester og sende dem. Og, men det er jo et spørgsmål om, men jeg tror, at vi kan jo se, at når du kommer op i den høje alder, som jeg nu har, jo, ikke? Altså simpelthen, så begynder mange mennesker at gå i kirke, ikke? Altså simpelthen, så begynder de at forsage, fordi de kan risikere at dø i morgen, eller sådan set. Der, altså, det er jo et, det har I selvfølgelig også tænkt på, det er jo en mærkelig indstilling, at man har, altså simpelthen, at jo, når man kommer hen til den sidste dag der, så skal man helst have været i kirke, og så få alle synderne forladt, og sådan nogle ting. Og hvor mange forholder ikke sine hænder, når man ligger på dødslejet? Jo, det gør de alle sammen. Det gør vi alle sammen. Ja. Så. Jamen det er, jeg kan sige, at jeg er jo meget glad for, at I vil komme og fortælle om det, altså simpelthen fordi, at som sagt, Hans og jeg, vi har aldrig snakket om det, men jeg kan sige, at jeg var lige kommet til Nyborg som ejendomsmægler, da han bygget kirken dernede, jo, altså simpelthen. Ja. Det var jo, de tre brødre der, de har gjort en kolossal indsats for det her, det må jeg sige, det er. Ja. Så, ja. Men der, jeg har tit tænkt på, hvor mange der er alt talt var, og sådan set, det er, at I fører jo faktisk sådan en lidt tilbagetrukken tilværelse, ikke? Altså simpelthen, at I går ikke ud på gærne, ligesom Jehovas vidner står. Nej, det gør vi ikke. Nej. Men her i efteråret blev byen jo belagt med flyers til at have sundhedskurser. Jeg fik også den, ja. Du fik den også. Ja. Og så kom jo corona ligesom og satte en stopper for alt det der. Ja. For der kom virkelig mange til de der sundhedsforhold. Og der er mange noget, vi har, Mateus. Tre. Ja, vi nåede tre. Ja, vi nåede tre. Ja. Vi skulle have fire. Mm. Ja. Og der var mange. Ja. Det var der. Stress og blodpropper og alt sådan nogle ting, havde vi nogle læger ind at snakke om. Ja. Så sundhedsbudskab er en del af vores tro, som vi vedlægte, som vi synes, det er vigtigt at fortælle andre om, om man passer på sin krop og, og helse, så kan man have godt en bedre forbindelse med hinanden og også med Gud. Ja. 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 Men det er jo det er virkelig interessant at høre om, det må jeg sige, det er. Det er jo, så det... Det der er problemet, nu siger du, at vi to, som har kendt hinanden i 50 år, vi ikke har udviklet så meget, det har vi jo ikke, fordi at man er også lidt påpasselig med, at... i en samarbejde, at det ikke skal blive en pestilens at være sammen med en kristen. Det må det heller ikke være. Nej, som man siger, åh nej, nu kommer ham den kristne der igen. Ja, det tror jeg godt nok ikke, at vi har sagt det der jo altså simpelthen. Så, fordi jeg kan se, at Peter og jeg, vi snakker om her, og jeg sagde til Peter, hvis, fordi jeg kan sige, at jeg har været gift ind i med en Jehovas vidner, som var gået ud af det, og i 2015 gik hun tilbage til det igen, og det... Hun var presset til det. Hvad? Hun var presset til det. Ja, og så sagde jeg, sådan skulle det være. Og, men at vi levede sammen på ævret, og kom også tilbage her til igen, altså, men det kunne jeg ikke, altså simpelthen. Det kan jeg sige, at nu vil jeg ikke sige, men jeg blev så skuffet over, hvad der foregår. Sådan set, ja. Det, men det er jo, alle sammen har en vis form for levevilkår. Men det, jeg sagde til Peter her, hvis jeg skulle konvertere til nogen, så blev det til sådan noget som jeres tro, for eksempel. Altså, den ligger meget tæt op, også af den jødiske tro, sådan set. Det, ja, det gør den. Ja. Og det kan jeg sige. Jeg skal nemlig sige, at det sidste job, jeg havde som regnskabschef i Odense, der var det var et familieejet, og de hele ledelsen, som ejede den, de var jøder. Okay. Og jeg kan sige, at vi sender blandt andet her langfredag, der sender vi
med direktør Ulsø, gammel slagteridirektør. Og der nævner vi han ideen, som og så jeg vil sige, at han lærte mig virkelig meget, altså simpelthen også med handel og sådan noget der. Og det tror jeg, at jøderne er måske lidt for hat for, fordi de er fantastisk dygtige forretningsfolk. Så vi må ikke glemme, at jødefolket var jo Guds folk. Ja, det var uvalgte. Det var uvalgt. Ja. Og de fik en speciel velsignelse. Ja. Det må vi heller ikke glemme. Mm. Og, så de og vi er må kæmpe imod antisemitisme, også i menigheden. Ja. Ja, det er meget vigtigt, at vi er opmærksomme på, at jøder hader, det lever stadigvæk. Og så vi skal også, som du siger, ja, se det gode og positive ting. Ja. Det, jeg faldt også over her, det er, at vi har altid det, at man siger Norden, ikke? Og der vil jeg sige, at syvende-adventisterne, det er også jeg jo, altså. Ja. Og der må sige, i Norge, for eksempel, der er dobbelt så mange, som der er i Danmark, for eksempel. Det er på vej til 5.000 i Norge, ikke? Altså, ja, det er jo... Så spørger man sig selv, jamen, hvorfor er nordmændene så meget længere fremme? Eller? Ja. Så det er, og i Sverige, der var der 2800. I USA, der er der 1,1 million, så det kan jeg sige. Ja. Men altså... Så det er en og som vi kan se jo, at når den har holdt der siden, altså siden den startede i 1844 og sådan noget der, så, og den har været i Nyborg siden 1922, så fortsætter den sikkert. Ja, det tror jeg, den gør. Det tror jeg, den gør, det tror jeg, den gør, ja. Men altså, jeg ved ikke, om præsten har noget at vil slutte af med her og fortælle, som jeg ikke har berørt. Ja, en vigtig del af vores tro, det er den sikkerhed, at vi har, at vi ikke står alene. At selvom vi kan ikke se Jesus med vores øjne, ligesom vi ser hinanden her, men vi har Helligånden, som påvirker vores syn og som påvirker vores daglige liv. Ja. Og den her budskab er meget vigtigt, fordi der er mange mennesker, der sidder hjemme alene, ja, og som føler sig ensomme. Og det budskab, om man ikke er alene, at Helligånden er der, og Gud hører vores børn, det gør en forskel. Ja. Og det er det, vi sætter pris på og snakker meget om i vores gudstjeneste, bibelstudie. Altså, at den der fællesskab, personligt fællesskab med Gud, ikke er bare en, som man snakker en gang om året, eller men det er en person, som er nær til os. Ja. Og det er en ting, som vi fokuserer meget om i vores budskab. Personligt forhold til Gud. Ja. Jeg siger tak, fordi I selv har tak. Forsøgt os. Selv tak, og, fordi vi måtte komme. Ja, og tak for det invitation. Var virkelig interessant at høre om. Ja.